en ting. Og hvad er det, så er den? Kom færdig, Benjamin. Det er lidt længere, mand. Hvis du kunne have skrækket over midten. Ja, det er godt afsluttet, mand. Godt, Benjamin. Godt, Benjamin. Hey, falde ned. Kom bare sidde med Kirsten. Hvor er det lækkert spillet! Det bliver direkte fanden! Godt, Kasper! Er det så er det retur hele vejen! To. Og Kasper ind over! Sådan, ud i vandet! Det er flot, Emil! Hvordan det er? Jo! Godt kald til! Mathias, skal der spille bare! Huk for helvede, se. Ja, det er godt, det der dreng. Ej, det ville ikke være smart, men. Ej, det er godt, det er. Godt, stop! Jonas, op på din mand! Godt, Carl Johan. Sådan der. Ja, det er okay. Godt, tog!